Høj nerve, ikke? Altså, præcis. Og jeg synes egentlig, jeg kan jo godt lide at se på det, så længe at det ikke går for vidt. Og der ved vi også, at han er klar til at slå ned på det. Jeg kan godt lide, at det er en kamp plus på nerve og intensitet, og at der er højt til loftet i duellerne. Det kan jeg godt lide. Fører bolden frem. Strander på Alves. Jan Bisek, som har haft en stor sæson med AGF. Jeg bliver svær at holde for AGF, tror jeg. Ja. 22 år og virkelig spillet rigtig, rigtig godt. Ja, det har han. Godt se, der er noget internationalt snit over ham med fart og fysik. Ja, det har været godt for ham at komme til Superligaen, til dansk fodbold. Han har jo i en tidlig alder taget turen fra FC Köln og Holstein Kiel til Roda og Vitoria Gimaraj i udenlandske ligaer for ham, for en tysker. Men det er måske ikke en rigtig god udvikling, han har været inde i her. Men det har det jo været. Links samler op. Har Duelund med. Den skulle han have haft med det samme. Duelund. Foran den her først i tredje omgang. Links. Ja, det er så til gengæld rigtig godt spillet. Og også godt forsvarsspillet af Frederik Alves. Bjur får pillet den ned. Reveders kommer ind over ham. Takken bliver, som Kvistgården slår sig på. Ja, jeg tror, det er tilfældigt, at han bliver ramt, Kvistgården, men skubber ham altså lidt Mølgaard i ryggen. Ja, ikke? Det gør han. Det gør, han ryger ind i Kevin Jakob. Ja, jeg synes ikke, at Jakob gør så forfærdeligt meget, men han får det skub, det gør han. Som gør, at det bliver voldsomt. Den aflevering der fejler ikke noget. Og så får de ikke rigtig afviklet. Duelen er lidt for... Så skal de bare prøve på at tårne dem på tværs af målet. Der stod masser af hvide bluser i feltet. Nækket fra Bamo. Men en god periode lige nu fra AGF. Trykker på. Mølgaard forsøger at lægge den ind i rummet bagved Brøndby-linjen. Svært. Wallis i en god position. Nikolaj Wallis. Kvistgården, Wallis tager løbet. Han er også hurtig, Mølgaard. Det er nogle interessante dueller mellem de her to. Det er herligt. Det er herligt at se. Der kommer den igen. Mølgaard bliver stående og vinder duellen. Søg til links. Rapt fodskifte fra Gift Links. Indlægget finder ikke rigtig nogen derinde. Men det er det, de kommer igennem AGF lige nu. Det er der over deres venstre side. Gift Links evigt udfordrende. Ser ud til, han har lige lov at tage over for Mensa i øjeblikket. Det også, når han ligger langt fremme, som nu er han helt ude af billedet, Gift Links lige i øjeblikket. Når han ligger langt fremme, så er han jo... Så bliver den stjålet her. Her er det rødt kort, ja, det her. Det ender det med. Og vi har set den en gang, det er baglommen fra Må, og så er der kun én vej. Fratager en oplagt scoringsmulighed, Jakob, og vi har set det en gang tidligere i kampen. Ja. Og der er jo ikke så meget at sige til det her. Nej, det er der ikke.
Den er læst af Wallis. Ja, det er han. Han må, han åbner lige op i den og hiver fat i benet på Wallis, så der er klart rødt kort. Nu er der flere ting i spil også, Peter, fordi nu er der også noget målscore i spil. Jeg kan godt huske, at da Brøndby de kom en mand op herop sidste gang, der endte med 7-0. Ja. Og så er der noget målscore også, der begynder at komme i spil, hvis, selvom at Viborg også ender med at tabe, hvis de gør det. Så der er lige nogle overvejelser, der skal gøres nu for AGF. Men det her røde kort her, det er selvfølgelig ikke noget, han gør med Ville Kæmpe Jakob. Det er bare anden gang, vi ser det i kampen. Den kan blive grim for AGF, den her. Ja, hvor går den tunge gang? Den her svensker, født i Göteborg og irakisk afstamning. Og som havde det svært under Andreas Alm i hækken som tier. Men som har fået succes ellers, bortset fra det her, han har lavet her. En lidt mere tilbagetrukket rolle på AGF's hold. Evgen. Eller Radosevic. Radosevic er det, Radosevic!